Hej, mit navn er Christian Emil, og jeg har været medlem af Frimurerordenen i nogle år. Jeg er i midten af 30'erne, bor i Horsens med min familie og arbejder i en konsulentvirksomhed i Aarhus. Min interesse for frimureriet voksede lige så stille over nogle år, fordi jeg fik indtryk af, at det man finder i frimureriet er noget helt unikt i forhold til den travle hverdag, jeg ofte oplever at være omgivet af. Og mine forventninger, de blev til fulde opfyldt. Bare det at blive optaget her i Frimurerlogen i den nye forening Hjerter var en kæmpe oplevelse i sig selv. Man får jo ikke så meget at vide om optagelsen, inden den sker, fordi det er noget, man skal opleve, ikke høre. Så optagelsen var en god start. I starten var det faktisk lidt overvældende med al den venlighed, men jeg har med tiden fundet ud af, at det er bare sådan, det er. Folk kommer her med en enormt positiv og venlig indstilling til tingene og til de mennesker, de møder. Og det fine ved det er, at det simpelthen smitter, også når man forlader bygningen. Man tager det med ud i livet, den positive ånd. Det bliver noget, man har i sig, noget, man overfører til ens familie, venner og kollegaer. Jeg har også oplevet et virkelig stærkt fællesskab blandt vi brødre. Jeg skulle lige vende mig til det, at vi kalder hinanden brødre. Men jeg fandt jo hurtigt ud af, at man kalder det broderskab for at understrege, at man er der for hinanden. Man er der for sine medmennesker, og ikke mindst dem, der ikke er familie. Man kan også kalde det et socialt fællesskab, hvor man virkelig føler, at man kan tale med alle om alt, og også i fortrolighed med ro. Det er også meget berigende at møde folk på tværs af generationer. Jeg har fundet stor glæde ved at tale med brødre, som er over dobbelt så gamle, som jeg selv er, og dermed har haft en helt anden opvækst i et samfund, som også er meget forskelligt i det, vi lever i dag. Og vores samfund i dag, det er jo meget hektisk, hvilket frimureriet på mange måder er modvirket til. Her lægger vi mobiltelefonen væk, når vi går ind til det, vi kalder arbejde. Og vi tager den først frem efter 2-3 timer igen. I den mellemliggende tid er der tid til fordybelse, eftertanke eller bare helt almindelig brug. Det 300 år gamle rituelle system evner på alle måder at lade en op og gøre en i godt humør. Det er ret fantastisk. Jeg kan virkelig anbefale frimureriet, hvis man ønsker at fordybe sig i nogle af livets store spørgsmål, eller bare ønsker at møde nye mennesker og dele et fællesskab, som meget ofte giver venner for livet. Er optagelse i Frimurerordenen noget for dig, så tøv ikke med at kontakte os. Vi holder gerne et informationsmøde for lige netop dig personligt eller en større gruppe.